Ja, hej. Det er fordi, at jeg bor længere nede ad vejen. Dernede, hvor Morten Østergaard han bor. Og nu har jeg jo lige set, at det der nye lovforslag er blevet vedtaget. Og ja, det skal ikke være nogen hemmelighed, at hjemme hos os, der stemmer vi jo ikke på de radikale. Så jeg vil egentlig bare sige, at det kommer lidt som en overraskelse for mig, at det her lovforslag det er blevet vedtaget omkring det her med at øge beskæftigelsen i Danmark og de ting, som Morten Østergaard har stemt for her, fordi altså for ikke ret lang tid siden, der vil jeg bare sige, der så jeg nogle håndværkere sætte et plankeværk op nede hos hr. Østergaard. Og jeg synes faktisk, de så ikke så autoriseret ud, om man så må sige. Så at de snakkede heller ikke dansk. Altså, jeg ved ikke, hvor han har dem fra, men jeg tror ikke, han har betalt skat af det arbejde. Det vil jeg bare lige sige til jer. Det tror jeg ikke, han har. Tak for interviewet.